I'm at. Jeg fejlede den der. Kom til at ramme min E. Hvor kender han? Er færdig. Han er... Og han er der der. Televisør. Kom nu, hjælp mig nu, mand. Du er alene. Du får ikke noget hjælp der. Godt, mand. Ja, misplay. Mega misplay, jeg havde. Men det er fint nok. Vi mistede ikke det vilde på det, faktisk. Men jeg fik hold to mand væk. Ja, jeg fejlede. Darius, han var ved at få mig på hans. Han fik faktisk hans ult ind, mens jeg afglædede, tror jeg. Ja. Ikke bare lidt rusten, jeg er mega rusten. Jeg kan ikke lære til, jeg kan ikke køre kopbord eller noget spil. Er det okay? Vi har faktisk et rigtig godt teamkamp, så. Ja. Det er den Drake, vi kom fra. Ja, men jeg kan ikke tage den alene. Nej, jeg kommer ned. Jeg kommer ned. Graves er med. Det er nu. Vi har wardsen op endnu. Ja, giv mig 6 sekunder, så... Draven kommer. Draven kommer. Ja. Så dem kommer jeg ud nu. Så. Han er lige wardet der. Jeg ved ikke, hvor fanden han blev. Jeg tror faktisk, han står der. Han var der. Der er sat også. Men lad nu være med at køre den. Bare lad ham køre hen. Lad ham køre hen. De har tænkt sig at ulte den. Ja, kom. Den er her. Ja, det er vores. Ej, jeg skulle have brugt den global deck så godt. Gå nu væk, for helvede. Shit, den gør jeg også på, men... Nå, vi fik Darius. Det er det en af deres mest fed. Vi skal have fat i... Jeg ultede, fordi jeg gerne ville undgå... Shit! Ja. Hvorfor gør du det der? Det er min fejl. Jeg havde ikke set turret der. Han er så smidt. Ja. Quarter. Sådan. Sådan spiller man Graves. Sagen, og tanken bare trækker sig, ikke? Han er ved at push lane, det ved du godt, ikke? Jeg var død, jo. Så du ikke mit liv? Du kan prøve at spørge din spectators. Ja, hvad? Jeg hørte ikke lige dit spørgsmål. Michael? Jeg siger, jeg havde været død, hvis jeg havde fortsat. Mm. Ja, det er derfor, jeg trak mig. Det er fint nok. det var måske en lille trøst, det der Mr. Bigbot, men det var ikke skide godt. Ja, min fejl, quarter kill. Rigtigt. Ja, vi skal warde den der. Jeg laver en rookie mistake her ved at ikke orientere mig om, hvor mit team er henne. Hvis jeg havde kigget på minimappet, så kunne jeg se, at mit team ikke var med mig, da jeg laver den der. Hvis du kunne finde ud af at spille Cat, så havde vi vundet for længst. Ja. Ja, siger du så meget. Det er ikke engang løgn, altså. Hvis jeg havde mega owner med hende, så... Så tag den dog. Hvorfor går vi ikke ind og tager den? Zona er der. Vi mangler vores ADC. Ja, det gør vi. Igen, han er ude alene. Han er ude alene. Kom nu! Nå. Graves. For helvede, nu er det for sent. Det er fint nok. Push mid. Og så må vi teamwipe dem i gang. Jeg må bare vente til I kommer ind og kører jeres komboer. Tak så meget på hånd. Nope. Bare sørg for at holde Graves i live. Han spiller faktisk... Han spiller faktisk okay. Vi kan faktisk godt bare stå her, altså. Tak. Uer bunden ikke pres. Fuck, jeg laver skade, mand. fuck, mand. Altså, det gad jeg godt kunne finde ud af at gøre med, men det kan jeg ikke. Vi skal ikke overkøre det. Vi skal se, om vi kan få midten. Ej, det er sgu... Ej, nej.
Det er godt. Og der er Graves, tror jeg, der er. Oh, der er Draven ellers. Jeg kan godt prøve, du bliver nok bare cancelet, hvis der. Vi har en her i bunden, så vi skal i hvert fald have pushet landet. Hvad med toppen? Det er netop det. Ja, lad os bare skade lidt på den så. Åh! Tror jeg ramte sgu. Nej. Vil du ind? Du skal ind! Ja, kom. Nu er du for sent. Helvede, vi skulle ikke have kørt til det der. Det var det spil. Det er Morgana, du picker den. Vi har Graves op, han kan defend. Ej, har du set tiden? Prøv at se tiden, Kenneth. Den er færdig. Vi har super minions, der kommer til at hjælpe os, så hvis han bare kan... Ja. Jeg tror, det var et throw, det der. Ja, han er død. Ja. Ja, ja. Hvorfor fanden skal du rapportere mig? Var det ikke mig, der valgte den der, mand? Nå. Næste gang, du svinger mig til at gå midt, så vil jeg rent faktisk gerne have en champion og spille inden for de sidste par uger. Jeg svang da ikke til noget. Jeg spurgte, om jeg gik midt. Jeg regner godt med, at du kunne finde ud af. Ja. Men de havde valgt band i mine gems. Det er egentlig vildt nok, at Graves kan lave sådan en comeback efter en stor fil i en bund så meget. Det er faktisk meget godt spil, må man sige. Det var ikke dårligt. Nej, det var det. Pierre de Fermat, han må være franskmand. Der er også full damage. Prøv at se det. 19 assist. Diggle, jeg har en 50-50 megabit fibernet forbindelse. Mener også, det står nederst i beskrivelsen. Nå, skal vi have en til? Jeg skal lige høre med Annie. Okay. Ja, du tager bare en selv. Jeg kan sagtens bare spille selv, Michael. Okay. Jamen, det gør du bare så. Vi ses. Ja. Hej. We've been doing squats. Må jeg spørge, hvad årsagen til dit spørgsmål er? Har du problemer med streamen, eller? Dit lag, er det, har du tjekket, om det er FPS-lag på din maskine? Om du bruger CPU-kraft, eller? Jeg
uploaden på din stream, den burde egentlig ikke trække mere end et par megabit. megabit, det er nice nok. Men 7100, det er måske sådan lige over kanten. Kan du prøve at beskrive, hvordan det er, du lagger, når du sidder og streamer? Our rage is beyond your control. Det vigtigste, når du sidder og streamer, Mr. Big Butt, det er, at du gør det for sjov. Du skal aldrig gøre det, fordi du tror, du kan tjene en masse penge eller noget på det. Det forkerer dig grundlag. Men jeg synes, det er sjovt at interagere også med andre folk på den her måde. grafikken på din stream, det kan være på grund af dine settings. Nu ved jeg ikke, hvor god kvalitet min har ude hos jer. Men jeg har sat dem sådan nogenlunde optimalt efter, hvad mit system ligesom kan trække. Og hey, Fissemaster, velkommen til. Godt at se dig igen, mand. Okay, så det er på stream, der er, så kan det være noget bufferindstilling eller noget. Kan du eventuelt, jeg ved ikke om det er mulighed for at tage en screenshot af din broadcast, hvad hedder det, encoding indstillinger. Jeg kan prøve at se, om jeg kan tage mine her engang. Fedt, mand. Så har du fået samlet det igen, eller? Det her, det er mine settings. Hey Diggle, tak fordi du følger med. Jeg værdsætter hver evig eneste gang, der er en, der gør det. Så mange tak for det. Det betyder meget. Så her. Det her, det er mine... Fuck. Der. Det her, det er mine settings på encoding. Max byrate og bufferstørrelse, den har jeg så valgt at deaktivere brugerdefineret. Hvis du går ind og sætter dine kilobits op til alt for meget, så kan det være et problem i din stream. Så det er vigtigt, at du sørger for, at den ikke er for høj. Et sted mellem 1000 og 2000 plejer normalt at være normalen, tror jeg. Derudover så har du nogle indstillinger på dine broadcast indstillinger. Der kan man gå ind og finde en server, der passer bedst til dig. Jeg har valgt Stockholm server til at køre min stream fra.